Velkommen til den første video og den første lektion i online-kurset Klaver for Begyndere. Det første du skal lære, det er hvad tonerne hedder, og så hvordan du kan finde dem på klaveret. Heldigvis så er det så logisk bygget op, at tonerne hedder det samme som alfabetet. Så når du først har lært at finde tonen A, som ligger her, så kan du bare stave dig op af klaveret. A, B, C, D, E, F, G, A. Og nu lagde du måske mærke til, at der kom et A en gang til sidst. Og det er simpelthen fordi vi har en ting, der hedder oktaver. Og det betyder bare, at når du har stavet dig hele vejen fra A og op til G, så kan du starte forfra og stave dig til tonerne et nyt sted på klaveret. Det vil så for eksempel sige, at du kan spille tonen af de her forskellige steder. Og det er jo selvfølgelig meget nemt for mig at sige, men nu skal du lære at finde et A på klaveret. Når du kigger ned på klaveret, så er der nogle steder, der er 2 sorte tangenter ved siden af hinanden, og nogle steder er der 3 sorte tangenter ved siden af hinanden. For at finde et A, så sætter du fingeren på den øverste af der, hvor der er 3 sorte tangenter, og så går du lige et skridt til venstre, så har du et A. Det vil så selvfølgelig sige, at du også kan finde et A her, og her, og her, og her. Det, som du skal have med for den her video, det er, at tonerne har navne efter alfabetet. Du finder et A ved at finde det øverste af 3 sorte tangenter og lige gå et skridt til venstre. Og så har vi noget, der hedder oktaver, som gør, at vi kan spille de samme toner forskellige steder på klaveret. Det var alt for denne gang. Øv dig på det, og så ses vi i næste lektion.